Cry her fra Ava Max. Mens de frelste kokke, de går back to basics og laver alt fra bunden, så skyder Umut Zakaria også gerne en genvej og bruger nogle af de her... Classic Sander. Last night! Auf Gewalt reagieren? Ja. Das ist Fritz. Was anderes außer Fußball. Ich drehe den Gatter. Ich drehe den Gatter.